Vi lærer alt det faglige, men vi lærer også alt det andet på samme tid. Godmorgen. Jeg synes, det er en god skole. Og man føler sig hjemme, altså, og man får udfordring. Det er sådan lidt specielt. På Buskelundskolen i Silkeborg er grundholdningen, at alle elever skal udvikles og udfordres. Også de 10-15% dygtigste. Eleverne sidder med nøglen til, hvad der er den gode undervisning. Skolen tænker mere i, hvordan alle elever udfordres, end i egentlig talentudvikling. Tre ting er vigtige. At eleverne har valgmuligheder, at der er fokus på den enkelte elev, og høje forventninger til alle. Det er nok helt klart, at vi har i dag et ekstremt fokus på ydre skønhed. Vi skal i denne film primært følge Christian, der går i 8. og Clara, der går i 9. Men vi har nok så meget, at vi nok har en tendens til at sige, at man skal være smuk, hvis man er smuk. Men elev som Christian, der kunne der være fare for, at han blev en af de elever, der underpræsterede. Fordi han er så dygtig og sød og omgængelig, at han helst ikke vil gøre alt for meget opmærksom på sig selv. Men her på skolen, der får han mulighed for virkelig at præstere noget. Clara er en af de børn, som er at betragte som højt begavet. Og det betyder, at vi skal tage et særligt hensyn til den høje intelligens, hun har. Alle elever på Buskelundskolen har et individuelt skema og en individuel handleplan for at imødekomme den enkeltes behov bedst muligt. Vi har skabt nogle rammer, så når vi får øje på, hvad det er, børnene har brug for, enten noget, vi får øje på, de har brug for, eller noget, de selv får øje på, eller et samarbejde med os, så har vi faktisk mulighed for at give dem det, vi kan se, de har brug for. Og det har vi skabt gennem en organisering af skolen, som er anderledes end den traditionelle skole. På skolen parallelt lægges alle timer på en årgang. Det gøres for at give eleverne valgmuligheder. Eleverne kan vælge for hvert fag for en periode på 10 uger. Eksempelvis kan de vælge efter læringsstil, emne, produkt eller evalueringsform. Her i naturfag har eleverne valgt, om de vil fremlægge på en computer eller i form af en kugle. Vi kunne godt lave bare sådan en lille boks, og så vise jordskorpen. Ja, så lave jordskorpen med lidt små kunststykker. Og her i fysik, om de vil evalueres gennem en test eller aflevere en rapport. Det vi prøver at gøre med de unge mennesker her, det er at give dem et valg på alle mulige områder. For det er jo lige netop det, de har sådan brug for i teenagealderen, det er at blive taget alvorligt, at blive respekteret. Og vide, at det her, vi laver skole, og det er for dig. Så derfor skal vi jo også sørge for, at der er nogle rammer, der gør, at vi kan give dem det, de efterspørger. Så på den måde får de mulighed for at vælge selv, og derved have den motivation, der er så vigtig især i teenageårene. Nej, derfra, dertil. Ja. Må jeg så godt starte en streg herfra og gå derned? Ja. Okay. Jeg må bare ikke lave to linjer oveni. Det betyder for min motivation er, at jeg hele tiden kommer på et hold, der udfordrer mig på den bedst mulige måde. Så jeg kommer ikke bare på et hold, hvor jeg skal sidde og hænge og tale en hel masse, og sådan, hvis jeg i virkeligheden bare gerne vil i gang med at skrive noget. Så på den måde, så er jeg hele tiden, altså jeg gør hele tiden gerne det, jeg gerne vil. Altså jeg, også når du vælger, vil jeg gerne evaluere med en planche, eller vil jeg gerne evaluere med en film, for eksempel. Så kan jeg jo hele tiden vælge ud fra, hvad vil jeg egentlig gerne lave, og på den måde motiverer det mig jo til at lave det bedst mulige resultat, at jeg i forvejen har mulighed for at vælge, hvordan vil jeg gerne undervises, og altså, jeg bliver motiveret på den måde. Nanne und Emilien, de har was vorbereitet. Dann haben wir einen Text. For denne periode har eleverne i tysk valgt, om de vil på et avanceret eller et normalt hold. De to tysklærere har i samarbejde planlagt undervisningen, og de kører med det samme emne og de samme tekster, men behandler det forskelligt. Eleverne er ikke inddelt efter test. Alle kan vælge avanceret, hvis de vil lægge en ekstra indsats i faget. Dem, som er på mit tysk hold nu her, de valgte, at det var i... For eksempel var det i den her planperiode, de ville være avanceret. Det vil sige, at det skal gå lidt stærkere. Jeg skal være lidt mere skrab med grammatikken. Jeg skal være... De skal tale mere mundtligt end på det andet hold, som så er normalt. Også at det er avanceret, så kan jeg differentiere ud fra dem, som er meget hurtige, enten til at forstå noget grammatisk, eller til at lave opgaverne, som kan klare en ekstra udfordring. Og så er der nogen, som siger, at jeg vil gerne have fokus på det tyske, men jeg er ikke helt så langt. Dem skal jeg jo selvfølgelig hjælpe med mere.
Jeg kan godt lide udfordringer, som sagt, så når det er en mulighed, så vælger jeg det. Så længe at det passer altså med læreren, og altså det passer inden for faget. At give eleverne valgmulighed kræver parallellagte timer. Det mener Pia kan gøres meget mere i folkeskolen, end man ser i dag. Altså den simple tekniske måde at løse det på er jo at sige, at der er to dansklærere på 8. årgang. Lad os parallellægge alle deres timer, så de kan holde dele i alle timerne. Og så kan man jo sige, er der nogle matematiklærere, der har lyst til det også, og var der nogle engelsklærere, der måske kunne det? Og til sidst så har man måske faktisk lavet en masse makkerpar, som har lyst til at lave holddelt undervisning. Jamen Clara, jeg har egentlig ville snakke med dig et stykke tid. Fordi... Med skolens organisering er der ikke traditionelle klasselærere. Alle elever har i stedet en primærvoksen, der følger den enkelte elev, både fagligt og personligt. Har du fundet ud af, hvem du vil arbejde sammen med, og ja, sådan nogle ting? Altså jeg har lavet en aftale med Maria. Alle børnene har en udviklingsplan, og det har de lige fra de går i børnehaven og så op til overbygningen. Så børnene er vant til at have sådan en udviklingsplan, som de har aftalt med deres forældre og med deres primærvoksen. Jeg er sådan, jeg vil mene, jeg er klar. Altså, ja. Og jeg tænker også, du har lavet rigtig mange gode projekter. Hvad der er godt ved en primærlærer, det er, altså, frem for en klasselærer, så har man en, som er lidt mere, altså, man er lidt mere på sådan et personligt plan med primærlæreren. Det kommer bare til at køre, eller forløbe sig, ligesom det gjorde i engelskprojektet, ja, som vi havde. Ja. Også fordi jeg tror, det er jo selvvalgt. Det er primærlærernes opgave, at alle elever føler sig udfordret. De engelsk, hvor jeg helt selvfølgelig sad for mig selv, fordi jeg var færdig for længst, og jeg havde brug for noget mere, og følte helt sådan, jeg kædede mig. Men altså, det er ikke altid, at ens lærer opdager det. Så derfor kunne jeg sige til primærlæreren, jeg kunne faktisk rigtig, rigtig godt tænke mig at få noget mere. Der skal være et produkt. Ja. Og en fremlæggelse. Det er sådan set det eneste krav. Det er spændende at lave det hele på engelsk. Ja, men det tænker jeg også. Det er da fedt. Og hvis det er oplagt i forhold til det, I vælger, så er det da suverænt. Det, en primærvoksen gør, er at snakke med eleverne om den motor, der driver dem. Det, der motiverer eleverne, og det, som de kan se, at de har brug for at lære som det næste. Det er vigtigt, at eleverne reflekterer over deres egen læring, og derved hjælper os til at finde ud af, hvad det er det næste skridt. Det projekt. Ja. Og så tænker jeg også, for de sidste år, der havde vi også lidt en sådan filosofisk vinkel på det, eller sådan noget, ja, hvilket også interesserede mig helt vildt. Jeg interesserer mig rigtig meget for de sproglige fag. Det er helt klart også min stærkeste side. Jeg er ikke en hej til matematik eller fysik, vil jeg sige. Men sproglige fag, og så historie og samfundsfag og sådan noget, og interesserer mig rigtig meget for politik. Jeg vælger ikke altid det højeste niveau inden for matematik, fordi der har jeg brug for mere gennemgang. Altså, jeg har selv vurderet, at jeg godt vil være bedre til matematik. Jeg vil godt have lettere ved det. At være en af dem, som ikke har brug for, at det ligesom bliver gennemgået sådan lidt grundigere. Så ja, det der mit fokus, det er matematik og sådan lidt de mere naturfaglige fag. Når børnene er med til at sætte deres egne mål, så er det også børnene, der har lyst til at følge dem. Så hvis det er et læremål, så dur det ikke for børnene. Så det skal være i et samarbejde. Eller ud at glæde i farske rasen, så man har topstok eller... Altså, jeg er jo fagligt dygtig. De kan jeg godt være bekendt og kalde mig selv, synes jeg. Og så jeg ved, at jeg får bedst udfordring af at få en lærer, der også underviser specifikt til elever, der er dygtigere end gennemsnittet. Og så er de jo også forberedt på at undervise til dem og undervise på et højere niveau, end jeg ellers ville få, hvis jeg bare sad i min klasse. Lavede vi ikke noget sidste time, som vi skal rette igennem? I det her voldsomme år? Jo, vi lavede det der i form. På Buskelundskolen ved man, at det er vigtigt at fortælle eleverne, at de er særligt dygtige. Vi har skabt en kultur, hvor det er okay at være dygtig og stræbsom og klog, og at man kan bruge sin dygtighed sammen med andre, og at man kan bidrage til fællesskabet med netop de talenter, man hver især har. Ja. I dag skal vi lave noget rigtig mærkeligt, jo, som handler om udtale. I sprogværksteder på Buskelundskolen er eleverne i 7., 8. og 9. niveaudelt efter test på tværs af årgangene. Her er Pias hold i engelsk sprogværksted, som er på det højeste niveau. Bare oversætte til at sige, det er det, vi siger. For de dygtigste, der er det netop det hele tiden at kunne blive udfordret på noget forskelligt, så de får en udfordring, som ikke kun er, at faget bliver sværere og sværere, eller vi laver noget, der er
er fagligt på højere og højere niveau. At nogle gange er det også dybden, det handler om. He laughed fiercely, sometimes remembering with bitterness what he had said to some Englishman under the shadow of his own hills. Et eksempel på at gå i dybden er, at eleverne i sprogværkstedet arbejder med at udfordre udtalen. The stillness of lit angry. Det er et hold, hvor vi alle sammen er dygtige. Så lige meget, hvem vi kommer i gruppe med, så er det nogen, der på sin vis er dygtige. Ikke? After about 3 minutes, the rifles shattered in the night outside. Vi fik lov at øve noget, som ikke bare er grammatik og stavning. Så får vi også lov at øve vores udtale og sådan noget. Det synes jeg er rigtig godt, at det er nogle forskellige ting, som vi ligesom får lov at øve. Så det er ligesom på lidt højere niveau. Jeg elsker sprogværkstedet. Jeg synes, det er rigtig fedt, fordi at, altså, man kommer til at snakke med en hel masse andre, end dem, som lige er på årgangen. Og man hører en hel masse andre udtaler og ja, måder. Og man møder en hel masse andre mennesker, og det er rigtig, rigtig godt for mig. Det er noget af det, der motiverer mig til at, sådan, til at yde mere altså i fagene. Og sådan noget. Og der er også lidt mere konkurrence, jo, fordi hvis man lige sådan tænker, sådan, ej, der er en fra 8. der er rigtig god, men jeg har jo trods alt også i 9. C. Så jeg skal også lige op mig nu, eller jeg skal lige være bedre der. Og så lærer man lidt af hinanden. Men nok ikke lige havde forventet. Høje forventninger gælder både for elever og lærere. De er engagerede i det. De brænder efter at fortælle os, hvad vi skal vide, og de har virkelig godt styr på stoffet. Vi har fire piger herinde. Hun, til hver gang, der har hun nærmest forberedt et helt nyt diashow. Det kan godt være, at jeg møder op sådan og helt træt, teenage-agtig, og bare sidder og hænger ved mit bord, men det forsøger de virkelig at undgå, at man gør. Altså, de vil hele tiden at lave noget undervisning, som de brænder for, og så ligesom på den måde trækker også elever med op. So this is one of the sounds that's very important to sound English and to make an impression that you really are from somewhere in an English-speaking country. Der er jo hele tiden det med, at du skal blive valgt, så du vil hele tiden vise eleverne, at jeg brænder virkelig for det her, jeg kan lære dig nogle ting. Ja, altså, der er hele tiden. De prøver også at gøre det bedre for os. Vi kommer og siger til dem, det kunne være godt, hvis du gjorde det og det. Så på den måde, så hjælper vi hele tiden hinanden til at gå undervisning. Big black bear with the big black bear with the big black bug. A peck of pickled peppers, Peter Piper pig. If Peter Piper pig, he couldn't please her whim. From the three-toed bower with the two-toed bower, the she-toed vetoed him. Min erfaring er, at eleverne sidder med nøglen til, hvad der er den gode undervisning. Så lige så snart man har fået dem i tale, og man faktisk lytter til, hvad det er, de godt kunne tænke sig, og hvad de har brug for, så er de utrolig ærlige og realistiske. Og de har rigtig mange gode idéer til, hvordan man kunne vinkle undervisningen på et hold, og hvad det faktisk er, de kunne tænke sig fra deres lærer.